Da jeg mødte Karen første gang dernede, det var virkelig som om, at der var sådan en speciel tiltrækningskraft mellem os. Og det på trods af, at vi er meget, meget forskellige. Jeg har så siden fundet ud af, at Karen er løve i stjernetegn, og jeg er vandmand i stjernetegn. Og hvis man går ind og kigger, så er det altid de to, der kan finde ud af det sammen. Og det tror jeg er et eller andet med, at hun er meget sådan ekspressiv og temperamentsfuld og sådan store armbevægelser. Og, sådan. Og jeg er nok sådan lidt mere easygoing og lidt mere afslappet. Sådan lidt, ja. Og sådan, altså sådan, hun kan godt, vi når det aldrig, eller der sker sådan og sådan. Og jeg er nok lidt mere, nu tager vi det lange seje træk, og nu gør vi sådan og sådan. Så på den måde supplerer vi hinanden personligt. Det er klart, at man kan ikke drive et firma sammen, hvis man kun har forskelligheder. Altså, der skal være en masse ting, som binder en sammen. Og det er jo det, der er langt mest af. At Karen og jeg har aldrig været i tvivl om, hvad det var, vi ville. Altså, hvor ville vi gerne hen med Mundtligt plus Simonsen? Hvad var? Det kan godt være, at vi var uenige om, hvor lange bukserne skulle være, eller nederlinjen skulle være. Men vi var ikke i tvivl om, at vi ville indtage verden, eller at vi skulle åbne butikker, eller at vi skulle søsætte en ny linje. Så man kan sige, at der kunne være nogle småfnider ting undervejs, men de kæmpe store strategiske træk og sådan ideen om, hvem er vi, hvor vil vi hen, hvordan kommer vi derhen, dem har vi altid været enige omkring.